Vi var 6 unge, der skulle rykkes op, og vi startede alle sammen længst ned i hierarkiet, og ja, mine forventninger var jo egentlig bare, at man derfra skulle arbejde ud fra det udgangspunkt, og så gøre det bedste, man kunne, og ja, så vente på, at man ville få sin chance. Først og fremmest så er det jo at bare fortsætte den udvikling, man har været i gang med, og løfte til en endnu højere hylde og et højere niveau. Der er en klar tilvændingsperiode, man lige skal over til at vende sig til tempoet og ja, nye holdkammerater og så videre, men ja, det har været en god lærerig tid indtil videre, synes jeg. Drengene, de tager godt imod en, synes jeg. Det har været en fin tilvændingsperiode, uden for banen i hvert fald. Og der har været et par måneder, hvor man lige skulle vende sig til det til at starte med, men jeg synes, det er blevet bedre her inden for de sidste stykke tid, og man har vendt sig mere til det. Hvordan var det, da du skulle træde ind på banen første gang? Hvordan husker du det? Prøv at beskrive det. Jamen, det var meget specielt, fordi at jeg nåede ikke rigtig at få varmet op, fordi Risco han havde en skade, så det var 2-3 minutter op og ned af siden dernede, og så var det ellers med at komme ind, men utrolig fed oplevelse, altså det fedeste, jeg nogensinde har prøvet, så det glemmer jeg selvfølgelig aldrig. Duellerne, i hvert fald i den kamp, det var helt vildt i forhold til, hvad man normalt har været vant til i U19. Der blev gået meget hårdt til en, og det skulle man lige vende sig til. Man kan mærke, at tempoet det er højt, og det er godt, så man udvikler sig, og det er det vigtigste. Jeg blev sat ind på hjemmebane i vores første kamp i den her sæson mod Horsens, og stemningen var utrolig. Det var ikke så meget, altså i træningerne var det tempoet og fysikken her, der overraskede mig meget, men i kampen var det klart stemningen. Jeg har jo gået på stadion, siden jeg var lille, og stemningen er en helt anden, når man står inde på banen, så det var fantastisk, og det var nok det, jeg mest husker fra min debut. Det er noget, man altid har drømt om. Jeg har været ungdomsspiller herude siden U13, og har altid set op til Superliga-spilleren. Og komme til at spille for det hold her, det er helt fantastisk. Kan du beskrive den følelse, der var i dig, da du fik at vide, at nu skulle du på banen for første gang? Selvfølgelig, der var lidt sommerfugl i maven, og det skal det selvfølgelig være. Men det var, ja, det var da lidt en fed kammer at komme ind i, for vi scorer til 2-1 i overtiden mod Nordsjælland. Men det var også min debut som angriber, og siden da har jeg jo kun spillet bak, så det var lidt sjovt, ja. Bartek, du har fået din debut i pokalsammenhæng, hvor du spillede mod Nørresundby. Hvordan var det at træde på banen til den kamp? Det var lidt specielt, fordi jeg kommer selv fra Nørresundby, og jeg har selv trænet der rigtig mange timer, så det var lidt sjovt at få lov til at spille mod Nørresundby. Det er træningsmæssigt i forhold til at spille U19 og så komme op i Superliga-truppen. Hvad er forskellen der? Det er helt klart træningsintensiteten. Altså man skal lige være noget hurtigere. Så lige da vi kom op, så skulle man lige vende sig til tempoet, og der bliver gået lidt hårdt til den og sådan noget. Det er helt klart. Det er fordi træningsmængden det er lidt det samme, men intensiteten, det er helt klart det er forskellen. Hvad skal der udvikles fra nu af? Så jeg håber selvfølgelig på en masse flere minutter. Jeg ved ikke, hvornår det kommer, men når det kommer, så skal jeg selvfølgelig være klar og gribe chancen. Men ellers så er det for nu, at jeg sætter hårdt arbejde. Magnus, du har allerede fået en del start, og hvad tænker du om den start, der har været indtil videre? Jamen, jeg er jo glad, at jeg sådan forholdsvis hurtigt har kunne komme til lidt spilletid, og også nogle fulde kampe, og så håber jeg selvfølgelig på at kunne lægge endnu mere på i de kommende kampe. Og jeg har sat jagten ind på endnu mere spilletid fra Superliga-holdet, så det er jo det, jeg arbejder hen imod, da jeg kommer op. Det kommer jo af hårdt arbejde her på træningsbanen hver eneste dag. Marketing, det er marketing. For eksempel en kampagne, der viser, at hver gang kunderne siger noget, så lytter Thorkild. Man kan nærmest sige, at han går store ører. Og hvad siger kunderne så? Hurtigere bredbånd. Endnu hurtigere bredbånd. Man tror knap sine egne ører. Double up. Kæmpe double up. Kæmpe. Vi har øget vores hastigheder, så de passer til et hvert behov. Bestem selv farten på Stofa.dk eller ring, så hjælper vi. Det er frihed for Stofa.